Atomets opbygning. Et atom består af 4 ting: protoner, neutroner, elektroner og skatter. Protoner er positive, neutroner er neutrale og elektroner er negative. Protoner og neutroner findes i kernen. Neutronerne er med til at holde protonerne sammen i kernen, da protonerne frastøder hinanden. Så derfor skal der altid være lige mange neutroner og protoner i kernen. Elektronerne cirkulerer rundt om i kernen i cirkler, men det er ikke lige meget hvor det er. De er delt op i cirkler. Der kan maks være 2 elektroner i yderste skal, 8 i anden og 18 i tredje, og sådan fortsætter jo flere skaller der er. Ioner. Atomer vil gerne opfylde enten dublet- eller oktetreglen. Oktetreglen går ud på, at atomerne gerne vil have 8 elektroner i yderste skal, så de ligner ædelgasserne i Jotun-hovedgruppen. Dubletreglen går ud på, at de letteste atomer vil have 2 elektroner i yderste skal. De prøver at opfylde den ved enten at afgive eller modtage nogle elektroner. Så bliver de til ioner, da de får en ladning enten positiv eller negativ. Ionforbindelser. Ioner kan sætte sig sammen i par for at slippe af med den ladning, som de måske har. Men der findes flere forskellige slags ionbindinger. Der er metalbindinger, ionbindinger og elektronparbindinger. Metalbindinger sker kun mellem metaller og foregår ved at flere metaller nærmer sig hinanden, og så springer elektronerne hurtigt fra atom til atom. Det kan give egenskaber som el, varmeledende og bøjelighed. Ionbindinger sker kun mellem metal og ikke-metal. Det foregår ved, at et atom afgiver et elektron til den anden atom. Elektronparbindinger sker mellem 2 ikke-metaller. Det er 2 atomer, som deler et elektron i yderste skal. Atomet cirkulerer mellem de 2 elektroner. Denne form for forbindelse er stærkere end ionbindinger. Der er også noget, som hedder sammensatte ioner. Det består af mere end et atom, men de har stadig en ladning.